Så er vi ved at formiddagstræne her med Bodil. Hun skal lære at gå pænt i snor. Og det, Martina er i gang med nu, det er at få etableret øvelse nummer 3. Fordi, hvad er det, der får hende til at gå pænt? Det er jo selvfølgelig at følge efter hånden, som vi ser, Martina, hun går med hernede. At hun egentlig synes, at den er interessant, og nogle gange så giver den her hånd en godbid. I starten giver den selvfølgelig rigtig mange godbider. Men dem udfaser vi faktisk. Og vi kan også høre, at Martina hun klikker for at kalde hende ind. I stedet for at sige navnet, så klikker vi, og så udfaser vi faktisk de her godbider. Så det er kan være en mulighed, at de får en godbid. Og når vi har trænet det her sådan rimelig mange gange, så går vi ned i skoven, og hvor hun får lov til at få sin frihed. Men lige nu, der skal hun være sammen med os. Og den skal vi have etableret for, at hun synes, at det er interessant at følge efter og gå pænt. Så hvis vi ikke har trænet det, så er det lidt svært at få fokus. Og man kan se, at hun har været vant til at gå på højre, og vi vil gerne have hende på venstre. Fordi når man går ud i vejen, så går vi jo mod trafikken. Og nu kan man se, hun lavede lige en fejl. Bodil, hun søgte over til Martinas højre hånd. Og når hun gør det, så kan man bare fjerne den hånd og tage den ind til sig. Sådan så, at hun kun ser den venstre. Men nu gjorde hun det igen. Hun prøvede, men den er væk. Vi gør ikke så meget ud af det, når hun går forkert, så prøver vi simpelthen at gå om på den rigtige side, sådan så det bliver nærmest en leg. Så får vi lige øvelse 2, en target og en lille nus. Og når hun så har fået den her, at når vi er sammen med hende, jamen så skal hun gå pænt. Det vil sige, så kan hun også lære det, når hun kommer ud i byen. Og der tager vi jo øvelserne, der går vi baglæns igen i øvelse 1 og øvelse 2 og øvelse 3. Hver gang vi kommer ud et nyt terræn, kan man sige. Hunden arbejder i billeder. Så det her, det er et billede. At når det her, der skal jeg gå sådan her. Så det billede, det rykker vi selvfølgelig ud alle mulige andre steder. Men vi starter altid forfra, så jeg starter jo ikke, når jeg skal ud i et nyt billede. At så går jeg ud og laver og siger, nu kan du gå pænt, nu kan du det. Det bliver rigtig svært, fordi der har du skruet op for stimuli. Og det gør det endnu sværere. Så derfor er det meget vigtigt, at hunden lærer at sidde og bare at scanne og være. Og have tålmodighed til at sidde bare og kigge og se. Og når den har lært det og kan fordøje det, så kan den også finde ud af at have fokus på dig og gå pænt ved siden af dig. Så man skal egentlig tænke rigtig meget over, at hunden ser i billeder. Og jeg siger altid, at I skal sætte struktur på jeres gåtur. Det vil sige, at jeg siger, når man du skal gå her pænt med mig, og når jeg har fået det, jeg gerne vil have, jamen, så kan du få din frihed til at snuse og læse avisen, og vi kan lave alle mulige ting. Men jeg er nødt til at dele det op, fordi at begge dele er nødvendigt. Hunden har behov for sin frihed og lave alle mulige andre ting. Men vi har jo også et behov, at nogle gange skal vi have den med i byen eller på café, eller vi er et sted, hvor vi skal have kontrol over vores hund. Og så er det vigtigt, at den ved, at den kan have søge tryghed ved din venstre side og gå pænt. Og det er jo noget, man skal ligesom installere. Hvis du ikke har installeret det, så kan du ikke forvente, at hunden kan finde ud af det, når I kommer ud. Så det var lige en lille video her om Bodil, og Bodil hun er 3 år, og hun er en blandingshund. Så, men ellers er hun sød og nem og rigtig rar hund, og meget lærenem faktisk. Så det skal nok blive rigtig godt. Så kan I have en god dag derude.